mig lige på mundbindet ned her, fordi i dag morgen, der er vi taget på vores allerførste skiferie nogensinde. Simpelthen, der er jo nogen, der tager på skiferie i Norge, andre i Schweiz, Østrig, Sverige. Men ved du hvad, vi tænkte simpelthen lige at prøve noget lidt anderledes. Så vi er taget til Dubai for at stå på ski. Det lyder sgu måske lidt skørt, men inde bag os i Mall of the Emirates, der ligger der et kæmpe stort skicenter. Altså, der kun er bygget til at stå på ski nærmest. Og som sagt, så er ingen af os har prøvet at stå på ski rigtigt før. Jeg har prøvet én gang for 7 år siden, men ellers så... Det er også derfor, jeg har allerede nu har sagt til mig om, at så kan jeg jo måske drage på lidt af hans erfaring. Altså, du har jo noget erfaring og noget ekspertise inden for skiverdenen, så... Ja, altså, du får et chok, når du først ser mig køre ned ad der. Ja, altså, jeg glæder mig til at se, hvem der er bedst af mig og jeg i dag. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det. Første gang. Men jeg kan mærke, at jeg er bare et naturtalent inden for den skiverden der. Og jeg ved heller ikke, hvad man skal forvente, fordi, altså, en ting, det er virkelighed med sne og bjerge, men det her, det er som sagt, det er et shoppingcenter, så jeg aner ikke, hvad vi sådan kan forvente. Nej, men jeg har set video derinde, og der er ikke kun skiløjper og sådan noget. Der er alt muligt andet sjov, hvor man kører i bobsled og kører i oppustelige ringe, ligesom man kender fra et badeland. Derfor så håber jeg også bare, at I derude lige vil smide et like, og hvis I endnu ikke har subscribet, så please for sidde og gå ned og gøre det, fordi I vil ikke fortryde det, venner. Så kommer der mange flere fede videoer i fremtiden. Men Mohammed, nu skal vi simpelthen bare derind. Der er en halv time til det åbner, vi er de allerførste, der er her, og jeg glæder mig bare. Hold nu op, venner. Nu er vi kommet frem, som I ser, så ser det altså stadig lidt dødt ud. Mommi, det her det bliver sgu da for fedt. Nu håber jeg virkelig bare, at de åbner i dag, da vi slet ikke undersøgt. Altså, jeg har kun lige søgt på Ski Dubai, og der stod de åbne kl. 10, men jeg ved ikke, om det bare var hele shoppingcenteret her. Hvordan fanden kommer man derind? Hvor betaler man hen? Hvis der er nogen af jer, der ved det, så skriv det lige i kommentarfeltet, så kan det være, at vi kan bruge det til noget. Vi går på jagt. Det her det er virkelig for sygt, venner. Altså, vi er lige kommet op til skistedet her, og så er der så hende dame, som vi ikke kan se lige nu, hun står lige foran mig. Og hun spørger så, om vi har prøvet at stå på ski før, fordi det skal man simpelthen. Man skal være lidt erfaren, før man kan komme derind. Og mamma siger, at jeg er for 6 år siden, og jeg tænkte, okay, så bliver jeg sgu nok også nødt til at sige. Så jeg sagde for 2 år siden, at jeg var faktisk okay til det. Man skal kunne finde ud af at stoppe, man skal kunne finde ud af at styre sin fart nedad, og der er noget med, hvordan man drejer, skal man også kunne finde ud af. Og hvis man ikke kan finde ud af det her, så smider de simpelthen ud derinde. Der står simpelthen en eller anden kontrollør derinde, og så kigger, om man godt kan finde ud af det. Så altså, du stoler på dig selv? Selvfølgelig gør jeg det, men jeg godt nok, jeg lidt presse nu, fordi det her det koster over 1000 kroner, hvor man. Og hvis jeg bliver smidt ud lige lynhurtigt, mand. Nå, nu skal vi lige have skrevet under på det her, at jeg godt kan finde ud af det. It's so nice. Thank you. Hvad sagde den da? Den driller, så fik du den. You can see your penguin timing here. 12 o'clock. Here at 12 o'clock. Come with me. Perfect. Thank you. Thank you. Thank you. Det er vildt, hvor vi får både handsker, der er vores nu, at vi får handskevarmere, som der ligger inde i. Så får vi tøj til den her tur her, og så bliver jeg bedt om at svare på alle mulige spørgsmål, som jeg ikke aner noget op, fordi jeg aldrig har stået på ski før, men jeg har jo sagt, at jeg har stået på ski mange gange. Og skistøvler. Nu har du så også gjort det dummeste nogensinde. Jeg har godt nok sagt, at jeg skal stå på snowboard, men det er fordi, jeg synes, det er lidt mere drenge at stå på snowboard. Det gad jeg gerne. Det kan min kammerat. Men det er jo så meget sværere end ski. Ja, ja, men så kan jeg også noget nemmere at smide mig, tror jeg, måske på snowboard. For man kan altid bytte, men jeg har altid snowboard, det synes jeg altid har været federe, når man sådan har set det. What? Your board long or short? Oh, what is the best you think? I'm not the best. You decide. Jeg ved satan ikke, hvad jeg skal svare på det. Altså linken på snowboardet. Skriv lige i kommentaren. Jonas Sørensen derude, hvis du ser med, skal jeg have et langt eller et kort snowboard? Jeg ved det ikke. Altså seriøst, det ved det ikke. Jeg aner ikke noget om det her. Jeg aner ikke engang, hvordan man sætter sig op. Men du har jo skrevet under på, at du er rimelig erfaren. Ja, men ja, det har jeg. Og jeg har også skrevet i en mail, så hvis der skulle gå noget galt, så har de sgu mine kontaktinformationer med det. Krydser jeg fingre for, at der ikke gør. Left or right? Altså jeg er højre benet, men jeg ved ikke om det har noget at sige, men jeg tror sgu det er nemmere at navigere med højre bag til. Jeg tror virkelig du får svært ved det der. Sikke et virvar jeg starter med her på morgenstunden. Det her det er altså faktisk rimelig sjovt. Det her det er noget I ikke ser særlig tit på kanalen. Pelluk er en presset mand, og han sidder og siger, ej det bliver et virvar det her, hvad hvis jeg ikke kan finde ud af det, hvad? Jeg skal sige, jeg er en udfordret mand. Det er sjældent at man ser mig være udfordret her. I dag der kommer jeg sgu på udebane, og jeg glæder mig faktisk lidt, fordi det er sjældent sådan noget her det skal ske. Og jeg har altid drømt om at stå på ski. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det. Og så har du så valgt snowboard oveni. Jamen jeg glæder mig, men det der er mest sure, det er, at hvis jeg ikke kan finde ud af, så bliver jeg kraftedeme med at smidt ud. Det er det, der ærger mig allerede. Men så kan du stå og holde kameraet og filme på mig, hvis det er. Skæder min ikke, så går jeg min vej, så tager jeg hjem. Jeg kan godt love jer for, ej. Og det her, de har set mig, så stiv de her støvler. Og så er det heller ikke et særligt sexet outfit, det her. Prøv lige se, mand. Jamen wow, jeg kan love jer for, jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Hvor vi skal til afsted. Prøv at se, det er kun dig, vi venter på. Nå ja. Og jeg venter stadig på grund af mamma, han har problemer med at få skiskoene på. Altså kom nu, mamma. Jeg glæder mig. Nu er det sgu nu, så nu pakker vi det her kamera, ikke? Og så skifter vi sgu over til GoPro, som ligger lige der. Det bliver spændende det her. Og jeg ved stadig ikke, hvad jeg har begivet mig ud i. Ej, nu skal vi op ad en eller anden rulletrap. Men det er sådan noget, jeg godt kan lide, ligesom lige at give mig selv udfordringer. Nej. Hvad er det her? Ej, nej. Det er for sindssygt. Hvor er den høj, den der op? Hvor er den høj? Fy for satan. Du kan starte herovre. Prøv at se alt det sne. Midt i Dubai. Hvor er det vildt. Jamen, jeg tror også, jeg er den allerførste, der skal stå på snowboard herinde. Der er ikke andre, der står på snowboard, kan jeg ligesom se. Jamen, lad os komme op og gå i gang. Hold kæft, der er langt derop. Mor, vi skal op på den bælte. Jeg får du aldrig på. Det er fordi, jeg vendte den forkerte trøje. Det er også det forkerte ben, du tager i der. Du skal have det der ben hård i den anden, jo. Ja, det ved jeg udmærket godt. Synes du, det er sjovt indtil videre? Nej, det tror jeg snart måske, den hænger fast. Hvorfor fuck er det, de har lavet på sådan her, mand? Der er jo ikke nogen, der har en så kraftet med sådan en fed hæl.
Nu tror jeg sgu, jeg sidder fast. For helvede, jeg glæder mig til at komme op og prøve det. Og hvor er mit mundbind hen? Jeg har lavet gang i den. Det vidste jeg også godt, hvordan fanden det er. Nu skal jeg en pause. Du kan ikke magte det her mere. Det er vi også forpustet allerede, inden jeg skal op. Man er væk 5 sekunder for lige at gå ind og hente nogle skistave og... Er klar? Ja, jeg er klar. Jeg står her stadig. Jeg fik sindssygt meget is ind i handskerne. Wow, hvor er det allerede koldt. Jamen, det er easy peasy. Har du styr på det? Selvfølgelig, jeg har bare så holdt hænder. Det er en dejlig skilift, den her. Den går dejligt stærkt. Fordi nu er det, jeg er allerbedst til, det er lige at give sådan en lille. Hop. Og så skal jeg bare afsted igen. Hey. Er jeg ikke god? Ærligt, det der er engang sjovt. Vi så råkede ud, bare stod så med benene ind. Der skal fart over, mamma. Det er altid en sikker vinder, når man bare lige hurtigt placerer sine numse. Ja, der faldt jeg så også. Ikke godt. Der var fandme lige en, der styrte derovre på snowboard. Han tyrede ind i pælen, ham der sidder nede. Jamen godt, jeg ikke er den eneste år, nu rejser han sig op igen. Det kan godt være, at jeg lige skal til at kigge lidt efter ham, fordi han laver nogle seriøse fald. Det vil jeg sgu også gerne. Pas nu på. Hvor er delen. Men du har skrevet under på, at du godt kunne finde ud af at bruge en skilift. Jamen det kan jeg ikke engang. Nu har vi simpelthen lige taget et velfortjent afbræk fra skiene og snowboardingen, og jeg skal da lige love for, at vi er kommet ind i kulden her. Der er åbenbart også alle mulige aktiviteter, man kan lave herinde. Der er minus 20 grader herinde, hvor man har det lige skrevet. Det er simpelthen også fordi, at alt det er bare bygget af sne, og derhen der er også en isskulptur. Jamen det her, det er for vildt, mamma. Det her, det er jo sindssygt. Hvad fanden er det her? Ej, den der er for vild. Den er for vild, den der. Den bliver sgu nu til lige røre. Det er is. Nej, det er sgu glas. Det er kraftigt bare glas. Hvad fanden er det for noget? Jeg troede, du var is. Der er alt muligt forskelligt, mom. Skal vi gå ind og prøve sådan en? Nej, mom, det skal vi prøve. Ja, yeah, thank you. Nice. Thank you. Jeg elsker bare at kælke og køre i bobsled. Ej, ja. Vi skal nok rimelig højt op, mom. Der må jo gerne komme fart på. Og skynd jer lige hurtigt ned og skriv i kommentarfeltet. Hvem vinder det her kapløb? Er det mom eller er det mig? Det må være mig. Ej, hvor er det fedt det her. Nå, hvor sådan. Straight legs. Yes, and then brush your arms. Kom. Wow, jeg vandt, venner! Og mor, han kom på andenpladsen. Ja, tak. Thank you. Han tyrede rundt. Jamen, det var sandt sjovt. Det var drenge. Det er ufattelig meget, det har at byde på herinde. Altså, det er pengene værd. 1000 kroner for den her oplevelse. Mig og Fatty, vi var så heldige, at vi fik 2 for ens pris. Normalt så skulle man give 800 kroner per person. Men vi har givet 800 kroner i alt for 2. Og det med alt inkluderet. Der er også mad senere. Altså, det er for vildt det her. Det er fuld luksus. Jamen, nu skal vi simpelthen bare ned. Altså, en lang fed glidebane her. Det skal nok blive sjovt det her. Jeg skal sidde forrest. Ja. Yes, ready. Thank you. Det går stærkt. Wow, det gik stærkt, mand. Ej, nu går det over at gevinde det her. Altså, hvad er det her? Åh, jeg skal ind i den første. Jeg glæder mig. Det her, det er sygt. Do you think I can do it with this one? Okay, nice. Altså, det er lidt jæst noget her, der brækker ens ben. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har sagt ja til, og sådan der med GoPro i hånden. Are you ready? Hvad er det, der sker? Jeg ved ikke, hvordan det stopper. Jeg er i live stadigvæk, venner. Lad mig komme ud herfra. Nice. Thank you. Oh, this way. Jamen, nu er jeg rundt os igen alle sammen. Det er første gang nogensinde, mor, men jeg har aldrig prøvet det før. Det glæder mig til, jeg har aldrig nogensinde. Skilift for første gang, og så en dag uden noget ski eller noget sådan noget. Okay.
Thank you. Thank you. Det har jeg aldrig prøvet på det her. Nu må man gerne tage masken med. Så prøv at forestille dig at have snowboardet med sådan en her. Hvor det bare hænger her, snowboardet. Ja. Ej, det her det er sgu meget fedt. Hold da kæft. Hello! Hey, hej! Ja, der hilser. Er ikke nogen andre. Når man lige sidder her, så er det altså for sygt at tænke på, at man bare er inde i et shoppingcenter lige nu. Altså, ærligt, det er det, ja. Fordi vi har så ofte kørt forbi den her store bygning her. Altså, udefra, der kan man jo se, at det går rigtig meget op i luften, det her, fordi de skal lave bakkerne. Overvej lige, hvor langt det går op derop. Det er jo et kæmpe skicenter, det her. Og nu skal vi se af igen. Hej! Nice. Take your pictures later. Thank you. Can we? Nå, for satan. Han står derovre. Hvad er det, vi kommer over til her nu? Hello. Hi, how are you? Very good, thank you. First time here, right? Yeah, exactly. Is it that wild? And hvad er det, vi kommer op til? Nice. Tag en omkring hånden. Nu tager jeg plads. Der det bliver sat noget fedt, venner. Nice! Nu kommer mamma! Sindssygt! Synes du, det var vildt? Ja, lige nu faktisk ikke det start. Der sagde noget sjovt, det kan jeg godt love jer for. Thank you very much! Det er for vildt det her. Det her er inkluderet i prisen. Thank you so much. Hvad er det, en for gammel burgerbolle, jeg har fået? Den er helt sort. Ej, prøv lige at se, hvad han skal nu. Prøv lige at se, hvad han skal nu. Han sætter ild til din burger. Jamen, det er så fint, det er så fint, det er så fint. Den skal bare brændes, den der. Ej, hvor er det godt. Hvor ser det godt ud, hvor ser det godt ud, hvor ser det godt ud. Thank you very much. Ej, hvor er det vildt, mamma. Det er med i prisen, det her. Jeg er fuldstændig i chok. Og prøv også lige at se stedet her. Altså, det er den vildeste sådan afterski-stemning. Der mangler bare lige en stor fed fad. Hvad er det, der gør det her til afterski-stemning ud over andre restauranter? Prøv at kigge til højre. Så det er ja, okay. Så hvis de bare havde placeret en restaurant ud til vinduet, så er det afterski? Ja. Ja, okay, ja. Ej, det er nok lidt mere afterski den hytte deroppe på toppen. Jeg ved faktisk ikke engang, om man kan få øl her. Det må vi lige have undersøgt. Vi lader lige hurtigt op her og få noget nyt energi ned i skrutten, og så ellers bare tilbage ind på pisterne. Så skal jeg op på den sorte. Velbe, mamme. Ej, nu bliver det straks lidt mere hardcore. Jeg har taget skiene på og er på vej op i skiliften her. Jeg ved ikke, om jeg er klar til det her. Jo, ved du hvad. Men Paluk, han har som sagt tabt snowboardet. Hvor er det blevet af? Ja, det var alt. Jeg kunne slet ikke overskue det her anden gang. Mamme, han har forladt mig. Han turde ikke tage helt til top, så jeg ved ikke hvorfor. Men altså, nu skal jeg lige over se, hvad fanden der sker heroppe. Så jeg kan godt se, det her op, det er sgu for de hardcore drenge. Det er satme noget for dem, hvor det virkelig bare er fart over feltet. Der er der simpelthen sådan nogle tricks, man kan lave. Jamen, meget imponeret. Nej, der kommer en bitte knæk derop. Pas på for satan. Nu har jeg snart kommet helt. Nej, nej, for satan. Det skal mamme prøve det der. Hvor er det der, det er blæret. Prøv lige over, hvor blæret det er. Snowboard, det er blæret. Snowboard, det er virkelig, virkelig blæret. Jeg ønsker at gå til snowboard, men altså, nu sidder man her. Der er ingen mennesker heroppe. Der er ikke nogen, der tør at prøve heroppe fra. Der er lige en enkelt mand lige der, men ellers er der ikke nogen som helst. Det er sandt noget godt arbejde. Kan sandt noget med egen og gas? Kom så. Jeg vil også take a round. Så vi skulle til top. Der skal man huske at løfte fødderne, ellers så skider lige så på. Ej, hvor er det fint heroppe. Jeg tror, det er mamme, der står dernede. Mamme! Ja, han står og vinker, han står og vinker, han står og vinker. Og nu kommer der sandt noget med en, der godt nok giver den noget gas. Wow. Nej, hold da kæft, han faldt. Hold da kæft, et styrt jeg fik. Hold da kæft, han gav mig seriøst noget gas. Ej, nej, nej, nej. Jeg troede kræftet med lige hans ben, det sad helt skævt. Fy for satan. Der kommer mamme. Så kom vi op, venner. After, ski, hytten. Og så alligevel så bliver jeg nødt til at skuffe jer alle sammen. Inklusive mig selv. Der er ikke øl. Men det er selvfølgelig også et muslimsk land, så jeg ved ikke lige, hvad jeg havde forventet. Vi havde alligevel heller ikke købt noget, fordi vi havde ikke råd til det. Nej, præcis. Men igen, der er en varm kakao inkluderet. Vi har virkelig fået en god deal. Som sagt, normalt koster det 800 kroner for alt det her, I har set i dag. Men mig og Pelle, vi har kun givet 400 danske kroner per person. Altså, jeg er helt målløs. Det er faktisk vildt. Og det har åbent fra klokken 10 om morgenen til 12 om aften, venner. 14 timers åbningstider med mad, med drikkevarer, med varm kakao, med leje af skiudstyr. Jeg tror også kun, det var fordi, der var en eller anden speciel kampagne, hvor jeg downloadede en eller anden app. Jeg sagde bare, ja. Det var fint nok, hvis man kunne få det til halv pris. Og prøv lige at se det her. Det kan godt være, der ikke er skov rundt om. Man sidder lidt inde i sådan en metalboks. Prøv lige at se, hvor stort det er. Det er jo helt vildt. Men lige bortset fra ølene, så er det præcis ligesom at være på normal skiferie, det her. Skål på den derude. Men jeg savner en ting. En pool! Men man skal selvfølgelig lige ned herfra på en eller anden måde. Jeg skubber dig ned, mamma. Du er sygt med ham, der styrtede før. Ja, hvad du er. Vi kan lige så godt tage det hele nu her gang. Og så var vi tilbage i badebukser. Altså, hvor sindssygt er det her egentlig? Ja tak. Nu bliver du pludselig varmt igen. Ej, kameraet. Ramte jeg det? Ja, kun lige rigtig meget. Men egentlig vil vi også til at takke jer for den her video, så tusind tak, fordi I gad at se med. Altså lige nu der fryser jeg mere, end da vi var inde i shoppingcenteret. Det er da helt vildt. Den her pool her, den er faktisk forholdsvis kold. Men det er også lidt sindssygt at tænke på, at en time siden, der stod vi på ski, og nu bader vi i en pool. Det er ikke rigtig til at fatte det her. Ej, det er nok første og eneste gang i vores liv, der nogensinde kommer til at ske. Men i hvert fald tusind tak, fordi I har set med. Glem ikke lige at smide et like og subscribe, hvis I endnu ikke gjort det, venner. Det vil betyde så sindssygt meget. Husk altså at slutte den her, mor, men jeg fryser. Ja, det er
lidt koldt. Vi ses bare i vores næste video. Adi, adi, adios!